Dr. Frein Snack. Sådan der. Men jeg snæller så ret af, rej over dig. Så er det sådan, ikke du mig sovt. Det kan han. Jeg skal komme til semester. Hup her, der er. Nej, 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 nej. Ja, jeg havde jo Come on.
Oj, fake jag ska lägga jag nu. Yeah.
Satsa!